Ja, så er jeg på vej hjem af fra dagenfesten, og det har været kanondage. Det er helt vildt. Jeg er svært nødt til at køre hjem her en dag tidligere i forhold til arrangementet slukker, fordi vi har nogle ting, vi skal ordne derhjemme. Men det har været så fantastisk at være afsted sammen med dem alle sammen deroppe og sige hej til dem alle sammen igen. Altså Molle og Hovsing, Brian fra Danmark, Danish Gamer. Jeg mødte også Ulle Champ, som jeg kun lige har snakket kort med på hans stream. Smølken var der også. Vi havde Bersing, og vi havde Saki. Og jamen, altså, den der ikke var der, kan spørge Kasper, var der også. Altså, det var, det har været vildt fedt. Jolo TV var også forbi, eller han var der. Så det har været nogle fantastiske dage. Klokken den er cirka 22 om aftenen lige nu, og det er fredag, langt fredag. Og ja, jeg er næsten lige mere eller mindre hjemme her, men det er ikke så lang tid. Og det første jeg skal, det er, at jeg skal ind og have mig et bad. Og så tror jeg faktisk mere eller mindre, at jeg bare skal direkte i seng. Hold da op, jeg har sovet elendigt, men det er jo ikke arrangementets skyld. Jeg har glemt at tage et liggeunderlag med, eller et madrasse eller et andet at ligge på. Så jeg har lagt på sådan et dumt gulv. Og det har bare virkelig været hårdt. Altså jeg har sovet i ryggen, og jeg har virkelig min nakke, den er også helt kvadret. Men bortset fra det, det har været et super arrangement, jeg ønsker at kunne blive der til morgen lørdag. Men altså, jeg er simpelthen nødt til at komme hjem, fordi vi får gæster her lørdag. Det er man nødt til at tage sig af. Så, men pissefedt arrangement, og tusind tak, fordi man måtte komme. Shout out til dem alle sammen, der var deroppe, og der tog så godt imod, at man kom forbi og var med. Så selvom det ikke var planlagt oprindeligt, så stort shout out til dem. Det var en kanon oplevelse, og jeg håber, de har hygget sig lige så meget, som jeg har. Så det var egentlig det. Så vi ses!